Du lytter til P1. Løsningen på klimakrisen er overrumplende enkel. Alle dem, der forurener jordkloden med drivhusgasser, ja, vi skal fremover til selv at betale for vores svineri, kort og kontant. Ligesom man heller ikke længere må hælde selvlysende og livsfarlige kemikalier direkte ud i åer og vandløb. Eller bare køre sin gamle, rustne skrotbil ned i havnen plump. Ja, så står vi nu over for at skulle tage næste skridt. Hvor det heller ikke længere vil være stort set gratis bare at udpumpe enorme mængder drivhusgasser. Dagens løsning vil måske fremkalde vilde følelser. Men er nok snarere udtryk for stilfærdig snusfornuft. Det mindelige princip om, at forureneren betaler, er nemlig velkendt, og bestemt ikke udtænkt af hverken maskinstormere, klimatosser eller storbyindianere. Ja, det er snarere klassiske økonomer, som i dag har reelle bud på, hvordan klimaforureningen bremses. Velkommen til Guld og Grønne Skove her på P1. Programmet, hvor jeg går på nysgerrig jagt efter pengestrømmene og undersøger, om det virkelig kan være muligt at tjene både moder jord og ussel marmor. Mit navn er Lars Trier Mogensen. Det forestående slagsmål om en ny og højere CO2-afgift har superpotentiale til at sætte turbo på den grønne omstilling. Forureneren betaler princippet rummer nemlig glimtende guld. For når først klimaforureningen begynder at koste, så vil nye brancher begynde at blomstre op. En højere CO2-afgift er både den billigste og mest effektive måde at realisere målsætningen om at nedbringe udledning af drivhusgasser med 70% i 2030. På papiret vel at mærke. For i første omgang vil en CO2-afgift sende chokbølger gennem store dele af det traditionelle erhvervsliv. Det brune erhvervsliv. Landbruget vil komme til at bløde. Den pludselige nedlukning af minkfarmene her sidste år var måske kun et varsel om en dyster fremtid for dansk landbrug. For med en højere CO2-afgift, som også kommer til at rumme metan, lattergas og såkaldte F-gasser, vil de danske bønder hurtigt komme alvorligt på skideren. Ja, seriøst på skideren. Tusindvis af landmænd risikerer at måtte dreje nøglen om og gå konkurs. Men det vil i så fald ikke være første gang, at den farver nye verden af ny teknologi og skrappere miljøkrav har accelereret og tvunget den danske samfundsøkonomi ud i en ny og heldigvis mere profitabel retning. Lige nu tøver politikerne. Inden på Christiansborg tør flertallet endnu ikke vælge den billigste løsning, som altså er en højere CO2-afgift, ifølge eksperterne. Og prisen kan blive høj, meget høj, dyr og dum, hvis politikerne ikke tør vælge de løsninger, der er mest til gavn for både erhvervslivet og skatteborgerne. Om lidt får jeg besøg af Danmarks miljøøkonomiske vismand, Lars Gård Hansen, som også er professor i miljøøkonomi ved Københavns Universitet. Han har netop stået i spidsen for avancerede beregninger, der viser, hvad der vil være den bedste grønne forretningsmodel for hele Danmark. Hør ham forklare, hvorfor det skal gøre ondt på nogen for at gøre godt for alle. Ja, hvis det der overhovedet kan lade sig gøre. Kritikerne mener nemlig, at en højere CO2-afgift er et bureaukratisk monster, som måske slet ikke er teknisk muligt at føre ud i livet. Mere om det drama senere. Men først vil jeg gerne byde velkommen til klimaordfører for Dansk Folkeparti, Morten Messerschmidt, ja, som med perfekt timing er kommet lige ind i studiet. Ja, sådan må det være. Nu er velkommen her til Guld Tusind og tak. Grønne Skove. Jeg glæder mig. Hvor ofte handler du med aktier, Morten Messerschmidt? Det gør jeg næsten dagligt. Hvad vil det sige? Jamen altså klokken 9, der åbner børsen jo, og så tjekker man, hvordan bevægelserne er, og der er nogen, jeg sådan holder særlig øje med, hvor jeg har sådan sat mig en idé om, når den når ned til en bestemt kurs, jamen, så vil jeg gerne ind i den, så lægger jeg måske en købsordre ind, som så ligger en uge eller sådan et eller andet, og hvis den så rammer det, jamen, så køber den jo maskinen. Jeg handler på noget, der hedder Nordnet. Men du er simpelthen det, man kalder en daytrader? Nej, ikke i den forstand, fordi jeg går efter sådan, jeg vil gerne lave plus 10% på en investering, altså et køb, ikke? Over hvor lang tid så? Ja, det kan være en måned eller sådan et eller andet, noget af den stil. Og derfor så holder jeg
have øje med, når de er nede der, hvor jeg tænker, hvis jeg ser sådan i forhold til, hvordan aktien har bevæget sig, og selvfølgelig, hvad der er nyheder, hvad sker der på markedet og sådan nogle ting. Når den kommer ned i et eller andet bundniveau, så køber jeg det, og så har jeg en eller anden margen, hvor den godt må gå lidt længere ned, så køber jeg igen. Hvis så den falder yderligere, så går jeg ud af den. Men altså typisk, så rammer jeg den sådan et eller andet sted inden for en margen af 5% fra bunden, og så venter jeg på, at den ryger de der 10% point over mit købsniveau, og så sætter jeg en salgsordre ind der. Det lyder på en eller anden måde sådan meget skolebogs. Det tror jeg. Jeg tror ikke, det er noget særligt unikt. Det er bare sådan helt... Men noget af det, vi jo skal fokusere på her i Guld og Grønne Skove, det er jo så også at satse på nogle særlige temaer, nogle særlige brancher. I det her tilfælde, om man i virkeligheden ved at skubbe penge i retning af grønne virksomheder, kan være med til at accelerere den grønne omstilling. Ja. Men hvornår begyndte du, hvis overhovedet, når du sidder nu og... om ikke daytrader, så i hvert fald at tjekke markederne meget grundigt helt på morgenstunden. Hvornår begyndte du også at gøre overvejelser i forhold til, hvad det er for nogle virksomheder? Altså, om det eksempelvis er grønne virksomheder? Men det gør jeg først, at du ringede. altså, jeg har det sådan, at de virksomheder, der er noteret på danske, amerikanske, kanadiske, altså på, hvad kan man sige, venligsindede nationers børser, går ud fra, at de producerer noget, som er nogenlunde inden for lovgivningens rammer, og derfor så investerer jeg i dem. Og hvis jeg kan se, der er en business case i det. Så det var faktisk først, da du ringede og sagde, hey, nu skal vi prøve ikke bare at se, om vi kan lave profit, men også, om vi kan gøre det på en grøn måde, at jeg begynder at tænke, okay, men hvad er det så for nogle selskaber, der er derude? Og du er ikke alene, Morten Messerschmidt, fordi du deltager her i vores aktiespil sammen med Venstres klimaordfører Tommy Ahlers. Ja, det er jo en den konservative tidligere klimakommissær Connie Hedegaard og Enhedslistens chefideolog Pelle Dragsted, som jo også er dobbeltmester i Børsens aktiespil. Ja. Hvis vi lige tager de her, altså en fra Enhedslisten, en fra Venstre, en fra Konservativ, Morten Messerschmidt, kan du slå dem? Der er jo nogle af dem, der, altså du siger, en er dobbelt Danmarksmester i aktiespillet, en anden er på det private marked, hvis nok relativt succesfuld. Jeg tror, jeg går ind med en vis ydmyghed i det her spil. Ja. Det er jo næsten breaking news, altså Morten Messerschmidt i en ydmyg rolle, det vil jeg se frem til. Men I har alle sammen indvilget i at sætte 50.000 kroner af jeres egen penge på højkant i en dyst om, hvem der er bedst til at investere. Altså både for at skabe guld og grønne skove. I de forgangne uger har Tommy Ahlers og Pelle Dragsted investeret deres sparepenge, og nu bliver det altså din tur. Jeg kan lige konstatere, at siden sidste uge har der været endnu en turbulent uge på markederne, og Tommy Ahlers og Pelle Dragsted er stort set der, hvor de var i sidste uge. Der var nogle gevaldige dyk, og nogle af de puljer, de har investeret i, ja, de har været nede og vende, men er kommet sådan mindeligt op igen. Men Morten Messerschmidt, lad os prøve at kaste os ud i det. 50.000 kroner, hvor skal de investeres? Ja, altså, jeg har tænkt mig at dele det lidt op i noget, der er sådan lidt, hvad kommer der til at ske i fremtiden, og noget, der er sådan lidt, lidt stabilt. Og skal jeg lige se her. Jo, jeg er faktisk inde i Vestas. Jeg var lidt i tvivl. Hvis vi taler egne penge, ikke? Så den har jeg tænkt mig... Jeg har været lidt i tvivl, om man skulle tage Vestas eller Rockwool, men Rockwool har rykket lidt her de seneste uger, så jeg tror, den nærmer sig et eller andet niveau, hvor det er dumt at komme ind. Men Vestas er nede i kurs 11,80 lige nu, og den har været op at kysse 11,82 for at være helt præcis. 11,82, altså, ja. Den er åbnet med et lille fald i dag. Så, ja, så den betragter jeg som en relativt stabil investering. Ikke? Så kommer der her i næste måned et nyt selskab, der hedder Hydract, som bliver børsnoteret den 27. april. Og det nye pumpeteknologi, som er langt mere energivenlig, man sparer 90% af energien, det tror jeg meget på. Og derfor har jeg tænkt mig at sætte 25 det også. Men indtil da, så skal jeg jo lige have placeret de andre der. Og der, jeg kommer tit, når jeg skal i Danmarks Radio, så kommer jeg herud i en grøn delebil. Nemlig noget, der hedder Green Mobility. Det synes jeg er enormt smart. Og det er en virksomhed, som ekspanderer enormt, kan jeg se, også i udlandet. I Danmark er det kun i København og i Aarhus. Det er sådan et storbys-fænomen. Jeg solgte for et års tid siden min egen bil, og tænkte, nu prøver jeg, om jeg kan leve med at have en dele elbil her. Og det er faktisk gået meget godt. Så jeg har tænkt mig at sætte de andre 25. Jeg kan næsten ikke klare flere nyheder. Først fortæller du, at du vil være ydmyg, og nu springer du i virkeligheden ud som dansk politiks nye Uffe Elbæk. Med deleøkonomi. Det kan jeg simpelthen ikke leve op til. Det kan du ikke leve op til. Men jeg har tænkt mig at sætte de 25 i hvert fald nu i Green Mobility, og så må vi lige se, om ikke Vestas er klar til at blive solgt, når Hydract kommer på markedet her om 3 uger. Det vender vi tilbage til om et øjeblik, fordi der sker
voldsomme ting på markederne. Jeg vil gerne nu byde velkommen til Andreas Steno, global aktiestrateg i Nordea. Velkommen tilbage. Det er godt at se dig, men der er jo altså voldsom turbulens på markederne, og noget af det, som jeg særlig har bemærket, det er, at ser ud til at være opstået en ny, næsten sådan kold krig på kontanter mellem USA og Kina. Og jeg har selv investeret i nogle kinesiske solcelleaktier, der er noteret i USA, som ser ud til at være meget nervøse. Andreas Steno, er vi på vej ind i en ny sådan kold krig på børserne mellem USA og Kina? Det har vi været i et stykke tid, men jeg vil faktisk sige, at den her kolde krig mellem USA og Kina, den har taget et skridt i retning af en nedtrapning med Joe Biden i Det Hvide Hus. Hvis markedet fortæller os én ting, så er det, at Joe Biden har tænkt sig at stramme skruetvingen over for Rusland, men også væk på skruetvingen over for Kina. Det er sådan, jeg tolker markederne, siden at Joe Biden har sat sig i Det Hvide Hus. Så den her konflikt har selvfølgelig ulmet i mange år, men den var især på sit højeste under Donald Trump, og jeg tror ikke på, at Joe Biden kommer til at eskalere den. Men altså, så det du siger i det store billede, og storpolitik spiller altså en helt afgørende rolle i forhold til rammerne omkring markedsudviklingen. Du er stadig optimist i forhold til, når vi fokuserer også på de grønne aktier, at det, at Joe Biden er kommet til i Det Hvide Hus, det grundlæggende vil berede vejen for langt flere investeringer i grønne, men også i samarbejdet mellem verdens nationer, at der ligesom er guld og grøn skov i sigte for grønne aktier, på trods af, at der altså er noget sabelraslen mellem Kina og USA. Ja, altså hvis man kigger på udviklingen i grønne aktier i USA under Donald Trumps regeringsperiode, så var den meget, meget ringere end de tilsvarende grønne aktier i Europa. Og det var vel primært et resultat af, at Donald Trump førte en brunere politik end sin diso i Europa. Så jeg tror, at Joe Biden godt kan gå hen og blive et paradigmeskift, hvad angår politikken omkring grøn teknologi, og derved også grønne aktiers udvikling. Morten Messerschmidt, kan vi også lige frem få dig til at tiljuble Joe Biden og nogle af de store investeringsplaner, han har? Altså, at der ligesom er ved at ske også et skift på global plan i stemningen? Ja, altså, jeg var bare glad for, at Fed var ude og frede rentestigningerne den anden dag. Altså, det var det, tror jeg, har mere større betydning, end hvad Biden gør. Men ja, altså selvfølgelig, den der hjælpepakke, der blev stemt igennem, kunne man da helt klart aflæse på alle verdens børser. Altså, så var der optimisme, ikke? Men der er jo turbulens, og jeg fornemmer i hvert fald også, at der i de sidste mange uger, altså siden, som kan sige, fra februar frem, har været større udsving, større volatilitet, end der normalt er. Morten Messerschmidt, er du nervøs ved at have dine sparepenge investeret i aktier for tiden? Ja, jeg kører så, altså i lange perioder kører jeg med stop losses, ikke? Altså sådan, at man siger, okay, hertil er ikke længere. Fordi de kommer meget pludseligt, de der udsving. Og så er det klart, så tager du måske et tab på, det ved jeg ikke, 7-10% eller sådan et eller andet. Men typisk er, hvis det er de store fald, som vi så i oktober sidste år, og så også begyndelsen af, nu må jeg eksperten lige rette mig, som jeg husker det i hvert fald, begyndelsen af i år der, så falder markedet jo så sindssygt, at selvom du så mister de der 7-10%, jamen så kan du nå at samle op på et tidspunkt, der er så lavt. Lad os lige prøve at forstå den her lidt indforståede lingo, ja. Andreas Steno. Stop losses, som Morten Messerschmidt her beskriver. Altså, hvad er det for en måde at tænke på, når man... Fordi en ting er, tror jeg, at folk lægger nogle penge ind, så tror jeg, at folk er meget fokuseret på, hvor meget de kan stige i værdi. Men her får vi altså et andet ret vigtigt greb, det her, hvornår skal man sælge, som måske i virkeligheden er der, hvor man over tid ligesom finder ud af, om man kan tjene penge på aktier, det er, om man kan finde ud af også at sælge på det rigtige tidspunkt. Men hvad vil det sige, ligesom stop losses lige for sådan lidt aktieskoleagtigt? Jamen, jeg synes faktisk, det er et rigtig sundt princip, som Morten arbejder med, fordi en ting er, at man håber på, at aktien skal stige, men man skal også vide, hvornår man skal tage sit tab og komme videre i teksten. Så det, man i princippet beslutter sig for, som jeg også kan høre Morten gør, det er, at man sætter et niveau på forhånd, når man går ind i en aktie og siger, hertil og ikke længere i forhold til et tab. For så kan jeg simpelthen ikke tåle, den falder videre. Og det er et princip, som også professionelle arbejder med meget, meget fast, det her. Så hak med det, det er en god idé. Så det er også derfor, man nogle gange ser, at når først en aktie begynder at falde, så er der lige pludselig mange, der sælger, og så falder kursen for alvor. Så det handler om i virkeligheden ikke at... Og sætte det der for lavt også. Ja, men du kan sige, at der kan godt være nogle eksempler på, at alle har det samme niveau en mente. Når Morten sidder og kigger på grafer, kan det være, at der er et bestemt niveau på grafen, hvor han tænker, at det er her, man skal sælge. Hvis andre har tænkt det samme, så kan der blive kø ved døren på samme tidspunkt. Mm.
Men det er også derfor, det er vigtigt, at man køber sig langsomt ind. Det gør jeg i hvert fald. Altså, medmindre vi taler om det der med, en aktie falder 10% eller sådan noget på en dag, og det kun er hysteri, altså det ikke er et dårligt regnskab eller noget, så plejer jeg at købe... Hvis jeg har sådan en idé om, jeg vil have... jeg køber for halvdelen af gangen, ikke? Og så på den måde prøver at komme ind. Men når man køber aktier, så skal man jo hver gang også betale det, der hedder courtage, altså ja. Som er et form for sådan vekselgebyr, ja. Kan man sige. Altså en pris, man skal betale for, at aktierne skifter hænder. Ja. Det skal du så betale hver gang. Det er vel ikke specielt god idé? Det kommer jo an på, hvor meget du køber for. Det er klart, hvis du kun køber for 100 kroner, så er mindste courtagen, altså i Nordnet, hvor jeg handler, der er den 29 kroner, så jeg ved ikke, hvad den er andre steder, men altså, så er det selvfølgelig en tredjedel af investeringen. Hvis du køber for 100.000 kroner, så er det lige pludselig ligegyldigt, ikke? Så det skal man selvfølgelig have øje for. Andreas, nu har vi den ydmyge Morten Messerschmidt i studiet her. Altså den her strategi med ligesom først at købe nogen, se hvordan det udvikler sig, og så hvis det holder i forhold til de mål, man har sat, i forhold til hvor meget den eventuelt stiger, så ligesom købe noget mere. Er det ligesom den gode, fornuftige, snusfornuftige måde at gøre det på? Det lyder udmærket, men jeg vil sige, at i og med Morten, han kun satte sig på to heste her, så tror jeg, enten du ender med at vinde det her, eller tabe det her, i forhold til, hvad vi har set af strategier fra de andre deltagere, hvor de har placeret meget bredere. Så du spinder rouletten lidt mere end de andre, lad mig sige det på den måde. Okay, men jeg vidste ikke, hvor meget de andre havde lagt, eller hvordan de andre havde gjort. Nej. Det. Men man må godt kalibrere porteføljen. Det kommer vi til, løbende. Men Morten Messerschmidt, jeg kan ikke lade være med at tænke på, at du jo, ud over så at være daytrader, også er... Det vil jeg altså godt lige... det synes jeg lyder lidt for gusten. Men nu er du så ordentligt ved at blive grøn daytrader. Men ud over det, er du jo også klimaordfører for Dansk Folkeparti. Og jeg må ærligt erkende, at det kom som noget af en overraskelse for mig, at du og I gik med i en klimalov, som sætter som målsætning, at Danmark skal reducere udledningen af drivhusgasser med 70% i 2030, målt i forhold til 1990-niveau. Det var et krav, som kun Alternativet havde før valget. Mm. Der skete altså nogle vilde forandringer. Og jeg godt til mig, da det jo snart begynder at blive alvor i de her forhandlinger også, og spørger dig sådan helt kontant og skagen til benet, at du med på at ville indføre en generel CO2-afgift, som de økonomiske, miljøøkonomiske vismænd vurderer, er den mest effektive greb, mest effektive løsning, en generel CO2-afgift på op til 1.200 kroner per tons. Er det noget, Dansk Folkeparti vil være med til? Nej. Og dermed er det vel så heller ikke noget, I vil med i forligskredsen? Altså, jeg tror, at så må de jo smides ud. Altså, men altså, vi har nogle andre værktøjer, som vi gerne vil bruge for at nå klimamålet der. Og jeg vil sige, det er jo ikke sådan, at de 70% af vores drømmescenarie, altså jeg er da enormt nervøs for, hvordan det påvirker danske arbejdspladser og produktionsvirksomheder og alle sådan nogle ting. Så vi vil da rigtig gerne, det har jeg også sagt det offentligt, både i medierne og Folketingets talerstol, at vi vil gerne, især her efter corona, problemerne, økonomiske især, jo nedjustere det mål. Altså selvom vi gik ned til 65%, ville Danmark stadigvæk være totalt i spids globalt set for CO2-reduktioner. Det vil gøre en hel del for økonomien. Så, men det korte svar er nej. Altså jeg er ikke vild med den der CO2-skat. Den rammer helt forkert og skævt, og så fører den bare til en masse gode danske arbejdspladser og bliver flyttet til Polen. Men så du kan altså godt nu allerede sige klart og utvetydigt, at Dansk Folkeparti, som allerede er en del af forligskredsen omkring klimaloven, kommer ikke til at være med til at indføre en CO2-afgift på 12 kroner? Ja, altså den skal i hvert fald... Altså man skal jo aldrig... Altså, vi ved jo ikke, hvad den her regering kan finde på, vel? Men altså, det er helt klart udgangspunktet. Vi ønsker ikke en CO2-afgift. Og det er jo ikke sådan, at man ryger ud af nødvendigvis af klimaloven. Altså, vi er jo heller ikke med i deres bilaftale, vel? Det var jo de røde partier, de lavede den med. Så lad os nu se. Men bare lige her kort, hvad er alternativet? Hvis man ikke skal indføre det, der ifølge eksperterne er den billigste løsning, så går jeg ud fra, at man så vil vælge en dyrere løsning. Og hvad er den? Ja, det er jo ikke sådan, at jeg render rundt og siger, lad os bruge nogle flere penge på klimaet. Det handler jo om, at om man tror på, at der er ny teknologi, som kan løftes hen ad vejen på en anden måde, end ved at vi bare laver sådan en flad CO2-skat der. Og jeg synes, man skal se til de der klimapartnerskaber. Altså, for et halvt års tid siden var der jo 13 forskellige erhvervsgrupper, som kom med anbefalinger på hver deres område. Kig på, hvad landbruget kan og vil, og kig på, hvad industrien selv siger og sådan noget. Morten Messerschmidt og Andreas Steno, global aktiestrateg i Nordea. Tusind tak, fordi I var med her i Guld og Grønne Skove.
Økonomi er ikke for sarte sjæle. De dygtigste økonomer har en næsten djævelsk evne til at skralde de sentimentale lag væk og levere en ofte nøgen sandhed. Således også i klimadebatten. Vismændene kom forleden med en ny rapport, hvor de analyserer dansk klimapolitik frem mod 2030. Konklusionen er på sin vis barsk. Det bliver ikke nogen børnefødselsdag at føre 70% målsætning ud i livet. Nogle brancher vil knække under. Andre risikerer, at udenlandske konkurrenter snupper deres marked, mens der heldigvis trods alt også er mange andre, som kan se ind i en gylden fremtid. Men der er ingen grund til at underspille omvæltningernes styrke. Og derfor vil jeg gerne byde velkommen til dagens hovedgæst, miljøøkonomisk vismand Lars Gorm Hansen, som også er professor i miljøøkonomi ved Københavns Universitet. Velkommen til. Jo, tak. Lad os gå lige til bundlinjen. Hvordan løser man klimaudfordringerne mest økonomisk effektivt her i Danmark, altså billigst? Det gør man ved at lægge en afgift, ensartet afgift på alle udledninger af CO2. Det er den billigste måde, du kan nå til den målsætning, man er. Der er bred politisk konsensus om 70% reduktion. Men vi har jo allerede i dag en ganske vist ganske lav CO2-afgift. Så hvad er det for nogle forandringer, I ligesom ligger op til? Jeg forstår lidt det opdrag, I har fået, eller i hvert fald den opgave, I har påtaget jer, det er at lave, hvis man skulle ligesom opfatte Danmark som en forretning, så har I ligesom præsenteret næsten en forretningsplan for, hvordan man mest altså omkostningseffektivt kan levere det mål, man gerne vil i forretningen Danmark, og det er altså at reducere klimaudfordringerne. Men vi har allerede en CO2-afgift. Hvad er det, I foreslår, der skal ske anderledes? Ja, vi har, udover det har vi også energiafgifter, så vi har en masse afgifter på noget af det relevante. De er bare meget uensartede. Lidt firkantet sagt kan man sige, at forbrugerne betaler høje afgifter af deres CO2-udledninger, direkte eller indirekte, og erhvervslivet betaler lave afgifter. Og det vi foreslår, eller det vi siger, det er, at hvis du vil have det her billigst muligt reduceret, så skal alle betale det samme. Så i firkantet sagt skal erhvervslivet betale noget mere, og forbrugerne på nogle punkter faktisk betale lidt mindre. Men altså, politikerne er tilsyneladende meget tilbageholdende. Nu hørte vi lige Morten Messerschmidt som en del af forligskredsen bag klimaloven, altså på forhånd sige, en generel CO2-afgift på 1.200 kroner, det kan I godt glemme alt om. Men hvis vi lige prøver at dykke ned i det, altså hvad er det, der gør, at økonomer som dig ser den her afgift som næsten sådan en form for mirakelkur? Altså hvad er det ligesom den magiske effekt af en afgift? Ja, det er ikke magisk. Det andet er bare mindre godt. Det er firkantet sagt. Grundlæggende, vi kan måle CO2-udledningerne ret godt på en stor del af de her CO2-udledninger. Og kan man det, afgiftsbelægge det, så sker der det helt automatisk, at alle alternativerne, de bliver attraktive ude på den enkelte virksomhed, præcis i forhold til den CO2-reduktion, alternativet giver. Hvis du skal gøre det her på en anden måde, ved at give tilskud til nogle energibesparelser eller nogle bestemte teknologier, så rammer du med statsgaranti galt. For det er meget svært at vurdere, hvor meget CO2 det giver, især ude på den enkelte virksomhed. Så derfor får du doseret de her tilskud forkert. Derfor rammer du galt på den enkelte virksomhed. Og den anden meget vigtige pointe er, at markedet handler i høj grad også om, at man skifter forbrug og efterspørgsel mellem virksomheder. Ved at lave tilskud, så gør du billedet i taget det, at du giver penge til forurenende virksomheder, og de kommer et eller andet sted fra, og lidt firkantet sagt, kommer de fra de ikke forurenende dele af erhvervslivet. Og det betyder, lidt firkantet sagt, du drejer forbruget over mod, eller i hvert fald ikke væk fra forurenende varer og virksomheder. Og det gør det også meget sværere at nå de her mål, og meget dyrere at nå målene. Men Lars Gorm Hansen, som sagt, professor i miljøøkonomi ved Københavns Universitet og miljøøkonomisk vismand. I dag og i mange år har det jo været sådan, at nogle af de sorte og brune erhverv har jo fået enorme tilskud. Vi kender alle sammen landbrugsstøtten, som endnu ikke er særlig grøn i sin uddeling af jo altså virkelig, virkelig mange milliarder kroner. Og i årevis jo har været med til ligesom at intensivere et landbrug, som i hvert fald klimamæssigt ikke er særlig hensigtsmæssigt. Vi kan også konstatere, at der er blevet givet rundt omkring i verden enorme tilskud til udvindingen af fossile brændstoffer. Så ville man ikke kunne vinde meget ved i første omgang simpelthen bare at fjerne alle de tilskudsordninger, der er til den klimasvinende industri? Jo, altså et hvert skridt på retningen imod, at du har en ensartet CO2-afgift, er et godt skridt, om man så må sige. Så små skridt i den retning er selvfølgelig også en fordel. Det vi bare siger er, at hvis du vil nå målet,
2030, og det ligger fast, at det skal du nå, jamen, så er den billigste vej altså at gennemføre den her afgift. Og hvis du kun tager små skridt på afgiften, og så laver alle de ting, der er dyre og dårligere, så bliver det hele meget dyre, eller også når du ikke målet. Men altså, I konstaterer, at hverken tilskudsordninger, som ender med at være bureaukratiske og ramme skævt, konstaterer I, eller tekniske krav, altså at man for eksempel forbyder nogle typer udledninger, mener I heller ikke vil være tilstrækkeligt, ikke fordi man ikke kan gøre noget af det, men det vil ikke være tilstrækkeligt. Kvoter til gengæld er der jo allerede i EU-systemet. Prøv lige at hjælpe mig med at forstå, altså både hvad det er for et kvotesystem, der er i dag, og hvilken betydning det spiller, fordi det er ret kompliceret. I bund og grund skal du tænke på kvoter som en CO2-afgift. Det er faktisk det samme. Det, der sker, er, at på kvotemarkedet dannes der en ensartet pris på CO2. Forskellen mellem afgifter og kvoter er, at afgiften, der får erhvervslivet sikkerhed for, at prisen er 1.200 kroner. På et kvotemarked, der har du sikkerhed for, at der er så stor en udledning, men erhvervslivet, de må leve med, at prisen kan køre op og ned og er ret usikker. Så det er den hovedforskel mellem kvoter og CO2-afgiften, men grundlæggende er de ens. Men bare lige for ligesom at opsummere og prøve at klargøre, fordi jeg synes, det er noget af en afgiftsjungle, der i virkeligheden allerede er her på det grønne område, fordi man har altså kvoter i EU, man har allerede i Danmark en CO2-afgift, der ganske vist er ganske lav, så har man en masse energiafgifter, for eksempel en afgift på elektricitet, som for mig umiddelbart virker efterhånden stadig mere tudetosset, fordi det er noget, der hæmmer elektrificeringen af den danske økonomi, og dermed at man kan opsætte endnu flere vindmøller og andre ting, men altså man har både kvoter, man har en CO2-afgift, man har elafgifter, altså er der ikke nok afgifter allerede på hele det her område til og kunne løse problemet, ja. Den er tudetosset, elafgiften, og mange af energiafgifterne er forkert doseret. Og vores forslag går på at fjerne alle de her ting, og så erstatte det med en CO2-afgift. Okay, lad os lige prøve at stoppe her. Så væk med alle de byzantinske, snirklede modeller, der er i dag, og så en ny og enklere model. Ja, og en model, hvor du i kvotesektoren får lov til at trække kvoteprisen fra, sådan at også virksomheder i kvotesektoren får den samme CO2-afgift. Men I konstaterer, at sådan en CO2-afgift, en generel CO2-afgift, vil være den bedste og billigste løsning. Spørgsmålet er jo, hvor meget den skal koste. Det er der mange forskellige bud på. I kommer frem til, at det skal koste 1.200 kroner per ton udledt CO2 frem i 2030. Det er omgavet, kan man sige, hvor det niveau skal ligge. Klimarådet har været ude med et konkurrerende bud, som er noget højere på 1.500 kroner. Det kan der være tekniske forklaringer på, men prøv lige at hjælpe mig med at forstå, hvordan I regner jer frem til, at en pris på en generel pris på 1.200 kroner vil kunne være. Jeg ved godt, det ikke er noget mirakelkur, fordi det fungerer meget bundsk og snusfornuftigt i økonomien, men som til selv vil være den beslutning, der gør, at klimaproblemet vil blive løst fra dansk side. 1.200 kroner, hvorfor? Ja, så selve regnestykket, det handler om en model, hvor vi grundlæggende vurderer, hvad er omkostningerne i forskellige erhverv på den ene side ved at reducere, og så lægger vi ind, hvad gør de så, når de får forskellige afgiftsniveauer. Og det andet er carbon capture and storage. Hvad koster det? Hvad er potentialet for det? Så det er fuldstændig rigtigt, at det her er jo ikke sikkert inden for øre. Altså, der er betydelig usikkerhed omkring vores skøn. Noget af det, der overraskede mig mest, da jeg læste jeres rapport, det var, hvor meget håb I egentlig ligger til den teknologi, du nævner her, CO2-fangst. Altså den teknologi, som i øvrigt blev udviklet for mange, mange år siden i ubåde. Hvis man forestiller sig en masse svedende mænd nede i en ubåd, så, som udånder CO2, så skal man på en eller anden måde finde en måde at indkapsle det, så folk ikke kvæles ned i ubåden. Så det er en gammel teknologi, men som nu er blevet skaleret op rundt omkring i verden, blandt andet i Norge er man langt fremme med det, men også ude i København, ude på det, der hedder Amager Bakke, der var der et afbrændingsanlæg, hvor der er bygget en skibakke, der er man også i gang med et kæmpe projekt i forhold til at kunne suge CO2'en ud. Men når man læser jeres prognose, så bygger den på, at det er noget, man skal gøre i meget stor udstrækning, også en meget større udstrækning, end jeg egentlig tror, politikerne er opmærksomme på. Er det ikke noget i. Altså, er der ikke gået lidt gearløs, lidt science fiction i det her? Altså, det virker som om, I hænger jeres hat meget på den her lidt fremtids. Altså, det er jo simpelthen, fordi der er et potentiale efter de vurderinger, dygtige ingeniører har lavet, og en pris, som gør, at det her, det er faktisk en omkostningseffektiv løsning langt hen ad vejen. Men bare lige for at forstå, når Klimarådet har været ude at sige 1.500 kroner,
I siger 1200 kroner, så er det blandt andet, fordi I i virkeligheden har større forhåbninger til, at der er nogle teknologiske fix, der kommer hen ad vejen. Nej, det vil jeg ikke. Nej, det vil jeg ikke sige. Altså, det er måske lidt ufint at sige, men vi har en bedre model, end Klimarådet havde til rådighed. Altså en model, der tager mange af de her sammenhænge med, og det er noget af det. Men ikke til mindre, der er andre, der kommer med væsentligt højere bud, ja, end I har gjort. 1200 kroner er ikke desto mindre også ret markant. I hvert fald hørte vi Morten Messerschmidt sige, det kommer ikke til at ske, men der er også folk rundt omkring i landet, som er, ja, ved at gå på barrikaderne. Og min producer Julie, ja, du vil gerne lige have ordet. Ja, det vil jeg gerne, for som de økonomiske vismænd også skriver i rapporten, så vil en ensartet CO2-afgift få store konsekvenser for nogle erhverv. Det gælder især landbruget. Derfor har jeg talt med Ingrid van der Hengen, der i 1993 kom til Danmark fra Holland. Hun er landmand i Bylderup-Borg i Sønderjylland og har en besætning på 130 sortbrogede malkekøer. Hun er ikke i tvivl om, at hun skulle dreje nøglen om allerede i 2031, hvis hun bliver klimabeskattet fra 2030. Forslaget går ud på, at vi skal betale en krone per kilogram mælk i CO2-afgift. Det lyder ikke så meget, men for mig, jeg skal så betale en krone per kilo mælk, jeg producerer. Jeg har 100 før, det er mere end 1,5 million. Og det er, jeg har ikke engang 1,5 million på min bundlinje, så den vil være blæst væk. Plus, jeg skal sætte mig yderligere i gæld for at overleve. Og det kan du regne ud, det går ikke, så er jeg nødt til at lukke og slukke. Og det vil næsten alle mine kollegaer og mælkeproducenter også være nødt til. Det er meget ensidigt at satse på en afgift i Danmark, fordi det sætter os i en situation, hvor vi overhovedet ikke kan konkurrere mere med vores kollegaer i andre lande. Og det er meget, meget tragisk egentlig, fordi vi er kendt som dem, som producerer mælk med den mindste klimabelastning i verden. Så når mine kollegaer i andre lande skal inspireres til at få deres CO2-udslip nedsat, så kigger de til os. Og vi skal lige høre fra Ingrid van den Hengel en gang til, for hun mener også, at argumentet om, at en ensartet CO2-afgift, at det skulle være den billigste måde for samfundet at nå klimamålet på i 2030, det er for ensporet en tilgang. Det er den billigste, hvis du sagde meget ensidigt på det. Men man glemmer, at det er en enorm potentiale i at finde løsninger. Og det er vi fuld knald i gang med. Og det bliver sagt bort fra, fordi vi har gang i mange positive nye teknikker, ny forskning, som vil gøre, at vi vil nedsætte den der klimabelastning. Og hvis du bare ensidigt siger, okay, nu betaler du en krone, ja, så sætter det en stopper for alt. Og hvis man til gengæld brugt nogle af de penge, professoren vil bruge til at stimulere forskning og stimulere udvikling af nye teknikker. Det koster måske noget her og nu, men det vil have en meget mere langsigtet effekt, fordi det, hvor vi udvikler her, det vil sprede sig til hele verden. Det er et nyt eksporteventyr for Danmark til at eksportere viden, know-how, teknik, avlsmateriale til resten af verden. Lars Gård Hansen, det var en landmand fra Bylderup-Borg i Sønderjylland her, der konstaterer, at hvis I får held med at overbevise politikerne om at indføre sådan en generel CO2-afgift, så skal hun lukke sin bedrift, som i øvrigt er en af de mest klimavenlige mælkebedrifter i verden. Hvad siger du til hende? Det er vi sådan set enige i. Altså, vores beregning viser også, at der er et stort produktionsfald i landbruget med en ensartet CO2-afgift. Man kan så også sige, at hun er også ret i, at det er måske en lidt for ensidig måde at se på de her ting på. Man kan også fokusere på de globale udledninger, og så snakker vi om det, der hedder lækage. Og der har vi også nogle modeller for, hvordan man kan lave lækagekorrektion. Faktisk er... Inden vi bevæger os ned i lækage, altså det, at man risikerer, at noget af den produktion, der er i Danmark, bare rykker til udlandet, og man i virkeligheden ikke har opnået hverken nogen klimaeffekt, og man også, måske også økonomisk ender med at snyde sig selv. Inden vi dykker ned i det, vil jeg gerne lige prøve at få dig til at forholde dig til, hvorfor at det er rigtigt, når Ingrid van der Hengel fra Bylderup-Borg konstaterer, at hvis man gør det her, så vil man altså lukke
rigtig mange landbrug i Danmark. Hvad er det for en mekanisme her, der gør, at det simpelthen ikke vil være rentabelt? Det konstaterer I også. I regner med, at der er op mod 15.000 mennesker, der i dag er beskæftiget i landbruget og nært tilhørende brancher, som vil miste deres arbejde. Det er jo altså ret blodigt, brutalt. Lars Gård Hansen, hvad er det for en grønthøster, I er i gang med her i forhold til landbruget? Ja, det er ikke en grønthøster. Det er lige præcis målrettet mod forurenende virksomheder. Og hendes virksomhed er meget forurenende i forhold til CO2, og det er så, hvis man vil gøre det her omkostningseffektivt, så er det en af elementerne, det er, at man flytter produktionen fra forurenende virksomheder til mindre forurenende virksomheder, og det betyder, at der er nogle forurenende virksomheder, der lukker, og beskæftigelsen flytter til mindre forurenende virksomheder. Men er det nu ikke engang bare sådan, at det at, for eksempel, som hun gør, at producere mælk, det kræver nogle køer. Og køer, ja, de har udledning af metan, og det landbrug, der er omkring det, har også andre udledninger af drivhusgasser. Så hvis man stadigvæk har nogle mennesker, det går ud fra i Danmark, der gerne vil købe mælk, og så bevæger vi os lidt ind i lækageproblemet. Hvad er løsningen så, hvis vi driver Ingrid van der Henkel fra, ikke huset hjem, men i hvert fald må lukke gården? Men folk stadigvæk køber mælk, og de så bare køber den i Polen. Hvad er det så, vi har opnået? Du har opnået en reduktion af de danske udledninger, men du har ikke opnået særlig meget globalt. Og det altså, om jeg så må sige, viser vores beregning også, der er en lækagerate på op mod 90% for mælk. Så altså, hun har grundlæggende ret i det, hun siger. Det kan man så godt, om jeg så må sige, supplere CO2-afgiften med ved at lave nogle fradrag i afgiften, så den er produktionsafhængig i forhold til varer med stor lækage. Det kunne for eksempel være mælk. Og det vil betyde, at hendes landbrug vil have incitamentet til at reducere CO2-udledningen, men hun vil stadigvæk kunne producere, fordi hun får et fradrag svarende til den her høje lækagerate. Men nu begynder det at blive kompliceret, fordi først hed det en generel CO2-afgift, hvor alle former for udledning af drivhusgasser, der svarer til et tons CO2, det er bare væsentligt lige at pointere, at der er også en lang række andre drivhusgasser, og mange af dem, særligt dem, der udledes i landbruget, er langt mere potente, altså langt kraftigere end CO2. Og det er en af årsagerne til, at beskatning i landbruget vil blive særlig høj. Men du startede i virkeligheden med en generel CO2-afgift. Nu hører jeg så, at der trods alt skal være nogle forbehold, nogle andre modeller, som gør, at for eksempel mælkeproduktionen kunne friholdes. Kan være. Altså, vi er rådgiver, så vi stiller nogle alternativer op. Hvis man gerne vil tage hensyn til den globale udledning eller lækagen, så er det her en af modellerne. Så man fastholder den generelle CO2-afgift, men supplerer den med nogle fradrag i afgiftsbetalingen for lækagetruede produktioner i Danmark. Det er, hvis man politisk gerne vil opretholde forurenende virksomheder i Danmark, af hensyn til, at der ikke giver særlig meget globalt CO2-bonus. Det bliver dyrere for danskeren. Men det er meget altså, legitimt. Altså, hendes argumenter holder jo. Altså, det er et legitimt argument. Men jeg konstaterer i hvert fald også, at der indtil videre er en politisk modvilje mod en helt generel CO2-afgift. Det tror jeg godt allerede nu, jeg kan konstatere, ikke kommer til at ske. Det vil der ikke være flertal for i Folketinget på den her side af 2030. Så hvis man skal hæve CO2-afgiften, så vil det med meget stor sandsynlighed blive en variant, hvor man tilgodeser forskellige hensyn, for eksempel mælkeproducenter, men så er der lige pludselig åbnet op for alle mulige tekniske og jo politiske og interessegruppestyrede småjusteringer. Og der er det, at jeg så begynder at tvivle lidt på, om det kan lade sig gøre, fordi vi kan konstatere indtil videre, at den socialdemokratiske fødevareminister Rasmus Prehn annoncerede her i den forgangne uge, at regeringen agter at skrue lidt ned fra ambitionerne i den klimalandbrugsform, som ellers skulle have været forhandlet på plads allerede sidste efterår. De svære beslutninger udskydes, og forventningerne tales nu ned, ja, næsten ned under gulvbrædderne fra ministernes side. Men før eller siden må de jo tage sig sammen, og så er CO2-afgiften altså det mest oplagte instrument, i hvert fald på papiret. For spørgsmålet er, om det også kan fungere i virkelighedens verden. Og nu vil jeg gerne byde velkommen til Peter Loft på en telefon, tidligere departementschef i Skatteministeriet. Velkommen til, Peter Loft. Tak. Du kender om nogen til de problemer, der har været i skattevæsenet med dels at inddrive gæld og restancer, og dels at lave retvisende ejendomsvurderinger. Hele systemet har stort set været lagt ned i snart et årti. Og når man tænker på, hvordan det danske skattesystem har fungeret, tror du så, at man kommer til at kunne lave en generel CO2-afgift, eller i hvert fald en CO2-afgift kun med meget små
variationer, som rent praktisk vil kunne fungere? Det er i hvert fald ikke nemt. I den generelle debat har der været en almindelig antagelse om, og jeg synes, jeg godt kan forstå, at en generel CO2-afgift er den bedste måde at nå reduktionskravet på. Så det tror jeg sådan set, de har ret i. Problemet er blot, der er jo ikke rigtig nogen, der har lavet en generel CO2-afgift endnu. Og som I allerede har været inde på i programmet, er der en række problemer knyttet til både at finde et afgiftsgrundlag, især for landbruget, og forholde sig til hele det her lækageproblem, med så skal man have nogle fradragsordninger ind i det. Og derudover altså, der er formentlig også en række, vi har jo i øjeblikket især på landbrugsområdet en hel masse reguleringer. Jeg har vanskeligt ved at forestille mig, at politikerne vil give slip på dem. Og hvordan vil en generel afgift og en masse påbud og forbud stilles sammen? Det er i hvert fald kompliceret. Det kan jo nok lade sig gøre, men om det kan lade sig gøre på den korte tid, man regner med, det tvivler jeg på. Og frem for alt, så vil jeg i hvert fald gerne påpege, det er sværere, end man tror. Lars Gorn Hansen, der er med mig her i studiet, miljøøkonomisk vismand og professor i miljøøkonomi på Københavns Universitet. Hvad siger du til kritikken, advarslen i virkeligheden her fra en erfaren mand fra det danske skattevæsen, tidligere departementchef i Skatteministeriet, Peter Loft, at det måske lidt er et, om ikke et luftkastel, så i hvert fald et sådan lidt en skrivebordsgeneralsplan at tro, at man kan føre sådan en generel CO2-afgift ud, fordi når vi kigger på de problemer, der har været i skattevæsenet, så kan jeg i hvert fald også godt få en knude nede i maven med tanken om, hvor svært det kan være at føre ud i livet. Hvad tænker du? Nå, men når man kigger på skattevæsenet, kan man da godt få den knude. Og omvendt kan man jo også få et vist håb, optimistisk håb omkring embedsværkets evner, når man tænker på hjælpepakkerne her i foråret, hvor man i løbet af få uger rullede helt nye støtteordninger ud, helt nye måder at give støtte på i løbet af meget, meget kort tid. Så jeg tænker, måske handler det om, hvor der er vilje, så kan man også. Men lad mig lige smide den tilbage. Jeg synes, det er ret vigtigt at få sagt, at der er konkretiseringsproblemer i landbruget. Hvordan laver vi de her afgifter af landbruget? Det er rigtigt, det er der. Men på stort set alle andre områder, 2/3 af udledningerne, der beskatter vi eller kvotebelægger vi dem i dag. Så det handler om, lidt firkantet sagt, at omberegne skatten. Så det kan lade sig gøre. Peter Loft, lad mig lige smide den tilbage til dig. Altså, vi har set nu her i løbet af det sidste år, at man har haft en meget potent evne til og resolut evne til at træffe meget vidtgående beslutninger her under corona, nedlukningen og hele bekæmpelsen af pandemien, som vel burde give tro på, som Lars Gorn Hansen siger, at hvor der er vilje, er der vej. Altså, man kunne gøre det, man har gjort under corona, giver det sig, der er så ikke en forhåbning om, at man også kunne gøre det med noget, trods alt, så mindre kompliceret som en CO2-afgift? Jeg siger heller ikke, at man ikke kan, men jeg siger bare, at det er meget, meget svært. Altså, coronahjælpepakkerne var det meste spørgsmål om politisk beslutningskraft. Det er jo ikke særlig svært at suspendere en række skatteopkrævninger i en periode, så likviditeten bliver forbedret. Det synes jeg er ret nemt. Det vi taler om her, det er jo ikke engang noget, vi ikke har prøvet. Jeg var selv med til at lave en fedtafgift, og det var en eklatant fiasko. Og mine efterfølgere, de fulgte sig op med en forsyningssikkerhedsafgift. Det var som var en lige så stor eklatant fiasko, og ingen af dem blev noget nogensinde rigtigt at komme i kraft. Det, vi taler om her, det er en kombination af en fedtafgift og en forsyningssikkerhedsafgift. Så risikoen for, at det går galt, er enorm, så vidt jeg kan skønne. Men jo, altså, nu har man jo nedsat et sagkyndigt udvalg, som har fået et års tid til at kigge på, hvordan man gør det her. Det er sådan lidt sjovt at bede eksperter, sådan, altså mere teoretiske eksperter, om at lave et lovforslag. Det er i virkeligheden det, man gør. Jeg er lidt bange for, at det hele tiden er princippet om det bedste, der er det gode fjende. Altså, når man beder lærte mennesker på et område om at lave noget, så siger de, at den rigtige måde at gøre det på, det er den og den måde. Og så sidder praktikerne, der skal omskabe det her til lovforslag, og især dem, der skal kontrollere det bagefter, og kigger lidt med åbne og siger, at det lyder jo rigtigt nok, men hvordan pokker gør vi det? Altså, vi kan jo bare tage et eksempel, som nu nævnte de selv vurderingerne før.
Altså det var økonomer, der sagde, at det er meget, meget vigtigt, at man kan finde grundværdien i ubebygget stand under en ejendom. Men for en praktiker kan man jo næsten høre med det samme, det der er en umulighed. Så den perfekte økonomiske lov støder imod den praktiske administrative lov. Og det er det, der bekymrer mig mest her. Men Peter Loft, jeg synes, som sagt er du tidligere departementschef i Skatteministeriet. For en god ordens skyld skal det måske også lige nævnes, at du nu er sprunget ud som politiker, som kandidat for Liberal Alliance til både kommunalbestyrelsen i Gentofte og som folketingskandidat i Københavns Omegns Storkreds. Men altså her med dine bittersøde erfaringer fra skattevæsenet. Altså nu er du selv inde på det her med ejendomsvurderingerne. Jeg kan ikke lade være med at tænke, at når man ikke har været i stand til at vurdere, hvor meget en tilfældig villa koster rundt omkring i et forstadskvarter i Danmark, og skattevæsenet ikke tør ligesom altså opgradere ejendomsvurderingerne, og det, der har været fastfrosset så mange år, så har jeg slet ikke altså fantasi til at forestille mig, at man skulle kunne gå videre og vurdere for eksempel to bedrifter med mælkekøer, og skulle vurdere altså beskatning i forskel med fodersammensætning og optag af CO2 i jorden. Altså, når man ikke kan få ejendomsvurderingen til at fungere, tror du så helt grundlæggende, at det inden 2030 vil lykkes at lave sådan en CO2-afgift her? Jeg kan have min tvivl i hvert fald. Jeg synes ikke, det her, det er ikke så meget et spørgsmål om det danske skattevæsen fungerer godt eller skidt. Altså, jeg tror sådan set, at alle skattevæsener i verden er vanskelige ved at løfte den her opgave. Men igen, det kan lade sig gøre. Man skal bare ikke foregøjle nogen, at det er nemt. Og man skal heller ikke foregøjle nogen, at man kan gøre det lynhurtigt. Det tror jeg, at man er nødt til at acceptere. Der er jo også været tale om, at hvis nu nogle varegrupper skal undtages på grund af det lækageproblem, I nævnte selv før, at man skulle have de her fradrag, så er der nogen, der mener, at så skal man have en importafgift, sådan så man kan fastholde princippet om forureneren betaler. Altså, de slipper jo for billigt, hvis de får et stort fradrag, så kan man sige, så pålægger vi produkterne en afgift i stedet for. Peter Loft. Så har vi et virkelig kompliceret spørgsmål. Du skal have tusind tak, fordi du var med her i Guld og Grønne Skove, hvor jeg med mig har miljøøkonomisk vismand Lars Gorn Hansen. Altså, nu begynder jeg at næsten koldsvede en lille smule, fordi jeg kunne indledningsvis konstatere, at den politiske vilje kan ligge på et lille sted. Hvis det også viser sig, at der blandt nogle af de praktikere, som har arbejdet med det, er nogle advarsler i forhold til de erfaringer, man har haft med fedtafgifter og forsyningssikkerhedsafgifter og andre de ting, man har eksperimenteret med, som er gået galt og lidt er blevet nogle bureaukratiske monstre, så begynder det jo at se lidt svært ud. Jeg synes, vi lige skal skille tingene lidt ad. For 2/3 af udledningerne, der måler vi dem i dag, vi afgiftsbelægger dem i dag, eller kvotebelægger dem i dag. Det handler om at omregne de her afgifter til noget andet. Altså, det ligger på den flade, og vi kunne sådan set gøre det i morgen. Så det forhold, at der er udfordringer i landbruget, og det medgiver jeg, det er der, det forhindrer jo ikke, at man kan gå videre på resten af økonomien. Så det kunne man godt. Man kunne godt gøre det. B. Lad os lige... Altså, vi har haft meget komplicerede normreguleringer i landbruget, meget detaljeret nede på det enkelte bedrift. Var de præcise? Nej, det var de ikke, men de fungerede. Og var meget kompliceret, vi har været kritiske over for dem på grund af den måde, de virkede på. Men det, at man går ned og har et detaljeret kendskab til den enkelte bedrift, det er kendt i landbruget. Det har vi gjort i årtier, og vi har de her data. De modeller, der ligger, bygger på de data, der eksisterer. Jeg siger ikke, at der ikke skal arbejdes med det, og at det tager noget tid at udvikle det. Men jeg siger, altså opgaven er ikke uoverstigelig, og den skal i hvert fald ikke forhindre, at man gør det der, hvor det er pære nemt, nemlig på resten af økonomien. Men det er jo i hvert fald også et ret klassisk mønster, at når der bliver foreslået nogle ændringer, som rent faktisk får nogle mærkbare kontante konsekvenser, så er der dels nogen, som bliver ramt af det, landmændene, som i første omgang råber op. Det er jo så en sund ting i et folkestyre, at folk, der på en eller anden måde er utilfredse, at de råber op. At man også har nogle folk med erfaring fra det gamle system, som siger, at det bliver svært. Det er ret klassisk, at man har i hvert fald de to reaktioner. Dem, man nogle gange ikke hører så meget til, det er dem, der vil få muligheder, når man indfører et nyt system. Og i det her tilfælde, og det er jo det, jeg synes, der er fascinerende ved det, det er, at når I går ind og vurderer den samfundsøkonomiske effekt, så vil det samlet set have en omkostning.
Det har skatter og afgifter altid. Men målt på beskæftigelse, så er der andre brancher, der tager over, hvor landbruget måske, i hvert fald nogle bedrifter, knækker under. Lars Gård Hansen, prøv lige at forklare, kan man sige, det der i sådan business-lingo vil hedde upside'en, altså den gunstige effekt, der er, også på beskæftigelsen, også i forhold til erhvervslivet, ved at indføre en CO2-afgift. Ja, og det gunstige er lige præcis, fordi ved at afgiftsbelægge CO2, så opstår der jo muligheder, som man kan se ude omkring på markedet i individuelle firmaer for, her, der kan vi gå ind og lave et eller andet, som gør, at vi lige pludselig sparer en masse afgift. Det er noget, man ikke har blik for på Christiansborg, fordi det kan man ikke. Det er alt for kompliceret. Det er noget, man kun ved ude i de enkelte sektorer osv. Så pointen er, at den her teknologiudvikling, som er hypervigtig for, at vi når det her, den skal have en motor. Og motoren er markedet via CO2-afgiften. Den gør simpelthen, at du har de her incitamenter, uden at der er lobbyister på Christiansborg, der skal sige, vi skal have tilskud til det, vi skal have tilskud til det. Det er der bare, fordi du kan spare afgift. Så enhver med en god idé, der kan spare noget afgift, kan komme frem. Og så får du virkelig optimale betingelser for ny teknologi. Lars Gård Hansen, jeg har selv været igennem lidt en transformation fra at have været sådan rød kvævulant til nu snarere at være grøn spekulant. Fordi jeg kan konstatere, at markedskræfterne, den voldsomhed, den vildskab, der er, når først pengekræfterne slippes løs, at den har altså en fuldstændig eksplosiv evne til også at rykke samfundet. Og da investorer, både i pensionskasser og kapitalfonde, ser store muligheder. Ikke fordi de er filantroper, ikke fordi de er idealister, men simpelthen bare er ren og skær grådighed og opportunisme, rykker mod grønne investeringer, at så sker der vilde ting. Men Lars Gård Hansen, kan du ikke prøve at hjælpe mig med lige sådan afslutningsvis og sådan lidt samlende og forklare, hvordan markedskræfterne ser ud til som at være det store løsen. For jeg tror, der totalt har været det mønster, at mange af dem, der har været med til at sætte den grønne dagsorden, har været nogen, der nok har haft rødder på venstrefløjen, som har været røde i udgangspunktet, og som måske altid har slået lidt korsens tegn, det gør man måske ikke på venstrefløjen, men så i hvert fald viftet med fanerne, når de har hørt om markedet, der vil løse problemer. Men det virker som om, at der er en eller anden også politisk, mental koldbøt, der sker i de her år. Er markedet simpelthen den eneste, eller i hvert fald den bedste og billigste løsning på klimaproblemerne? Det er den bedste og billigste løsning, hvis du kan spænde markedet for problemet. Og det kan vi, når vi har CO2-afgiften. Så CO2-afgiften er måden at få markedet som allieret. Der bruger du markedet, hvor det er absolut bedst. Du siger skat på det, vi ikke kan lide, og så slipper vi markedet løs på alle mulige andre planer. Så man slipper vilde heste løs, ja, men det handler præcis om, det er at prøve at styre dem i retning, ja, af. Ja. I stedet for, at du skal vente 2 år på, at nogle lobbyister siger, at den her vilde hest skal have det tilskud, og den her vilde hest skal have det tilskud, og de bedste vilde hest, dem er der ikke nogen, der har opdaget endnu. Men lige her til allersidst, du har flere gange nævnt det her med lobbyister, og det får i hvert fald en klokke, en advarselslampe, også til at lyse i mine øjne, fordi det lyder som noget, der kan betyde, at politikerne, når de ikke tør vælge den billigste løsning, men går over til tilskudsløsninger, alt muligt kompliceret, at det i virkeligheden måske kan handle om, at der er pengeinteresser for den gamle industri, som lige nu sidder og visker dem i øret, at de ikke skal turde gøre det her, ikke slippe hestene løs. Altså, jeg skal ikke kunne sige, hvem der visker hvad, men det er helt oplagt, det er sådan. Der er store interesser i at bevare produktion, som hvis det her skal blive en grøn økonomi, skal ændres, eller måske helt bortfald. Så en kamp i virkeligheden mellem en sort og en grøn erhvervsudvikling. Ja. Lars Gård Hansen, miljøøkonomisk vismand, du skal have tusind tak, fordi du kom her ind i Guld og Grøn Skov på P1. Og som afordning vil jeg gerne byde Andreas Steno her tilbage, global aktiestrateg i Nordea. Siden nytår, der er Vestas og Ørsted faldet med altså over 20%. Det er dem, der er faldet mest i det danske C25-indeks. Man kan også konstatere, at det grønne aktieindeks, som Tommy Ahlers blandt andet investerede i, iShare Global Clean Energy, som er sådan en investeringsfond, om man vil, som mange investerer i, som har mange af de grønne aktier, den er også faldet med 19%. Så det ser sgu lidt sort ud for de grønne. Omvendt, ja, så er oliebranchen bulret frem og gået frem, ja, med 20%. Altså, det her skift
Det ser næsten ud, som det går fra grøn til sort lige nu, Andreas Steno. Hjælp mig. Er der lys i mørket? Ah, men altså, du skal jo tage det her i et større billede. Det er rigtigt nok, at det har bevæget sig i den retning lige her de sidste 2-3 måneder, og det relaterer sig jo til, at olieprisen er bullet op, så det er derfor, at olieaktierne også stiger, samtidig med, at vi har fået en reaktion i retning af højere renter. Og vi har talt om det nogle af de andre gange også, at de grønne virksomheder er ekstremt afhængige af ingen renter i forhold til deres prisfastsættelse på aktiemarkederne, og det er de fordi, at deres forventede værdigenerering, den ligger meget længere ud i fremtiden end for et olieselskab. Der regner man med, at olieselskabet skal tjene penge i morgen, men de grønne selskaber, de skal tjene penge om 30 år. Nu går vi ind i en uge, hvor der er påske, og hvor der nogle af markederne vil være lukket nogle dage, men hvad skal man fokusere på her i den kommende tid? Morten Messerschmidt fik nævnt den amerikanske centralbank, og det er måske et emne, der er dækket for lidt i forhold til aktieinvestering, fordi den amerikanske centralbank er nøglen til alle markeder, fordi at renten i USA er så vigtig for globale markeder. Så jeg vil virkelig holde øje med, hvad der sker hos den amerikanske centralbank. Hvis de på et eller andet tidspunkt... Hvordan gør man det? Jamen, man kan følge med på deres pressemøder. De er jo fuldstændig offentligt tilgængelige. Det er ikke super interessante møder, men det er interessant, hvis man har en investeringsportefølje. Du har lyttet her til Guld og Grønne Skove på P1, og endnu en gang har jeg forsøgt at nysgerrigt at dykke ned og forstå, hvad er det for nogle store omvæltninger, der sker i de her år. Og som den miljøøkonomiske vismand kunne konstatere, er der altså nogle kræfter, nogle vilde heste, som kan slippes løs. Men tør politikerne, jeg er desværre ret meget i tvivl om, hvad det er, politikerne tør gøre. Men markedet, det kører, det bulrer dig ud af, og du skal altså være opmærksom, du skal være overvågen, hvis du kaster dig ud i investeringer, men det lønner sig. Foreløbig ser det ud til, at man både kan få guld og grønne skove. Vi er tilbage igen næste mandag kl. 10.03. Programmet er produceret af Racker Park Productions for P1, og producer er Julie Lindhardt Højmark. Du lyttede til Guld og Grønne Skove her på P1. Mit navn er Lars Trier Mogensen, og nu er der Radioavis. Gå på opdagelse i alle DR's podcast og radioprogrammer i appen DR Lyd.